Nu skal vi hjem fra Holm, og det har været mega fed ferie, og det regner vist udenfor. Nu kører vi hjem. Så er vi kommet hjem, og jeg har haft en virkelig fed ferie. Og Erik har også lavet nogle vlogs nede fra Kroatien, som der nok snart kommer på kanalen, tror jeg. Så ja, jeg har fået en virkelig god ferie. Vi ses!